Ladies and gentlemen, Søndergaard har uploadet en halv times video, eller det, den er lige et sekund kort, lige lidt for kort, det er noget han kender, lidt for kort. Ej, men det er sindssygt, det er jo fuldstændig sindssygt, så ved jeg om min video, jeg skal prøve at gøre det hurtigt i dag, men vi ryger jo nemt op på 3 kvarter, altså det bliver svært for mig at holde det kort, men jeg vil prøve. Jeg kan også sige, at han allerede skrevet, vi har reuploadet videoen på grund af tekniske fejl i går, jeg håber I synes den er god. Meget atypisk Søndergaard og hans hold. Jeg kan ikke huske en video, hvor der har været problemer med teknikken eller lyden eller noget. Jeg synes altid bare, det plejer at spille. Også fordi han har jo gjort rigtig meget ud af, hvor mange penge de bruger per afsnit. Jeg er lidt i tvivl om, hvem det er, der får de penge der, og hvad det er, de bruger dem til. Det er i hvert fald ikke nyt udstyr. Vi har brug for at gætte en ny frisør featuring Johnny Gade. Ja. Det er faktisk rigtigt. Du er rimelig skaldet, Johnny. Hvad fanden er det, der sker? Johnny, din isse ser kodyl ud i det app, så I er allerede helt fast, hvad I vil ikke engang se videoen. Men altså Søndergaard, man kan sige, hvad man vil om drengen, men han laver sgu noget af det bedste content på dansk YouTube. Han har også ramt min indbakke igen, altså det har han. Og det er noget med noget datoværk, og ja, vi må lige se på det. Det er noget med noget. Hvad fik jeg egentlig svaret ham? Det er fordi, I har jo været ved at foreslå nogle ting. Han har været ved at foreslå nogle ting. Lad os se her. Okay, jeg har ikke svaret. Jeg skal lige have svaret ham, by the way. Og noget helt andet. Jamen, nu går det også rigtig lang tid, at vi overhovedet kommer i gang med videoen. Men det tænker jeg, at jeg lige bliver nødt til at vise også DLS One. Jeg har simpelthen fået tilsendt en ny og forbedret Sønderbingo. Det er crazy tider, vi opgraderer hele tiden her i Johnny Gadeland. Der er simpelthen en ny, der har sendt Sønderbingo. Den bliver mere og mere udbygget, Sønderbingo-pladen. Men den har vi altså også. Jeg prøver at se, om jeg kan huske det hele. Men det er den er lidt vild. Okay, så lad os prøve det. Nu skal vi i gang med den video her. I dag skal jeg være wingman og finde ægte kærlighed til dagens mand, Dennis. Denne omgang står pigerne bag et lan, og for hver runde vil vi altså trække lanet højere op. Når Dennis har valgt sin drømmedate, vil hun dog også få muligheden for at afvise ham okay. og vælge... Hey, sådan en der har jeg også. Sådan en trøj der. Bare en X Gran Turismo, fordi at vi lavede PlayStation. Dem, der rent faktisk har spillet, du ved. Okay. Vælge 1000 kroner. Og hvis I kender Dennis, så ved I, at han har mange forskellige karakterer. Ja, men i dag lidt for mange. Har jeg altså lukket ham til at være fuldkommen sig selv for at finde ægte. Og skud ud, fordi det kunne jeg ikke. Ja, dengang Dennis han lige var kommet ud og var helt poppin', og det var helt crazy. Da vi skulle filme sammen, så spurgte jeg ham faktisk, om vi skulle lave en video til min main-kanal. Hvor at jeg var sådan totalt fordomsfuld. Hvor at jeg var sådan bange for, at han kom og var sådan lidt... Så da vi skulle ud og køre, så åbnede jeg for eksempel bagagerummet og var sådan lidt... Nå, det er jo så her, jeg skal... Her jeg skal ikke gå ud fra, fordi han var en chokal, han er kriminel. Og Dennis han sagde, nej, du skal bare sidde foran. Og så kravlede jeg automatisk op bagagerummet, for jeg er sikker på, at han var kriminel. Men det sagde han nej tak til, fordi at han ville helst lige køre illusionen om, at folk ikke rigtig vidste, om han lavede sjov videre. Nu tror jeg, at mange folk er klar over, at så fast var jeg, han ikke i virkeligheden. Han spiller en karakter. Men dengang var folk meget i tvivl. Det er kærlighed. Lad os komme i gang. Jamen til at starte med, så lad os lige få en kort introduktion for dagens mand i dag. Hvad siger vi? Kan du lige give en kort introduktion? Hvad sker der allesammen? Jeg hedder Dennis. I kender mig måske under mit andet navn. Dennis 1418. Sådan. Og Rasmus han skal være min wingman i dag. Okay. Og det glæder mig til. Jamen jeg... Prøv lige at overveje, hvor stille og rolig han er. Altså han er mega flink. Skal finde ægte kærlighed til ham, og hvad sådan med din datinghistorik nu? Eller hvordan har du det med damer og så videre nu i byen og så videre? Jeg har det ganske udmærket med damer. Hvordan er det, han står og svinger de hofter der? Ja, det har jeg. Ganske udmærket med damer. Det har jeg. Ja, og hvad med sådan kærester? Kan du følge mig? Jeg godt følger kærester. Ja, okay, jeg kan godt følge. Ja. Jeg har ikke en kæreste nu, det er derfor, jeg er. Jamen, det giver god mening. Jamen, lad os finde noget ægte kærlighed. Det eneste, der er træls ved den her, det er, at den har lavet det der sovepose, et eller andet materiale, der gør, at den larmer af helvede til, når man har mikrofon og sådan noget på. Altså, det der... Tæm det ud, altså. Første runde, lad os bede alle pigerne om at tage deres genstand, der repræsenterer dem frem. Jamen, lad os starte med at høre en lille historie om, hvorfor der er blevet valgt en panda. En panda-bamse? Ej, det er faktisk lidt sådan en insert joke. Det er det i hvert fald. Super. Jamen, tak for det. Blivet til nu. Men jeg har altid elsket pandaer. Synes, ja. De er røv cute og elsker at se panda-videoer, hvor de vælter rundt i suge og alt muligt. Okay. Og så dengang, jeg skulle skabe mit Instagram-navn som 9-årig, eller hvad nu jeg var. Panda-pen. Så synes jeg da, jeg skulle hedde panda. Ja. Inden mit navn, altså Rebecca Panda. Og så er det bare lidt blevet en internt joke nu, at folk tror, at jeg hedder Panda til efternavn. Got it. Så jeg gætter på, at hun var klassens allermest poppin' dengang. Panda.
panda, panda, panda. Men designeren, den udkommer, ikke rigtigt. By the way, har Søndergaard røget en rigtig vild en her? Ja, det må være eneste screenshot, det der. Så ja, så der er lidt et spørgsmål, jeg tit får, om jeg egentlig hedder panda til efternavn, men det gør jeg ikke. Så skal jeg tid forklare, om det er bare fordi, det er mit yndlingsdyr. Ja, så muligvis også godt have været fint. Altså allerede lidt irriterende, hun snakker utrolig meget. Freestyle rapper, lad os snakke om det. Er du sindssygt, du snakker hurtigt? Kæft, du snakker hurtigt. Altså, freestyle rapper, lad os snakke om det, og så skifter han emne. Hvad tænker du om sådan en pige med... Vi bliver nødt til at tage den, altså... lad os snakke om det, og så alligevel ikke. Det var faktisk en god en. Lad os snakke om det. Er du sindssygt, jeg tid forklare, det er bare fordi, det er mit yndlingsdyr. Så... Muligvis også godt have været freestyle rapper. Lad os snakke om det. Er du sindssygt, du snakker hurtigt? Kæft, du snakker hurtigt. Hvad? Hun kan muligvis også være freestyle rapper. Lad os snakke om det. Nå, men noget helt andet. Hvad tænker du om sådan en pige med en panda fetish? Hvad tænker du? Altså umiddelbart så lyder det som om, Rebecca, at pandaer fylder ret meget i dit liv. Ja. Er der overhovedet plads til Dennis? Slutskole. Har vi en historie her? Ja, altså jeg har valgt at tage min yndlingsfutter med, som jeg altid går i, når jeg er hjemme, fordi okay. At jeg kan godt lide at være derhjemme og hygge rundt og sådan. Ja, de beskriver mig meget godt. Dem. Der bliver lige nærstuderet. Han lugter til dem. Okay. De er meget brugt. Okay. Er hun meget brugt? Det er måske også vigtigt nok lige for Dennis at høre, for lige at høre, altså har hun været meget rundt eller? Ja. Jamen, mester fodboldstøvle. Fodboldstøvle? Ja. Det er en mand, eller hvad? Altså, det er fordi, at jeg... Okay, det er fordomsfuldt. Rolig. Jeg spiller lidt fodbold, og så ja. Er jeg også fodboldtræner. Okay. På U13 pigehold. Nå, fedt. Mm. Hvem holder du med i fodbold? Tænker du dansk? Ja. Jamen, så er det nok Brøndby. Nej. Hold da kæft. Så er alle bistandsklienterne bare op og flyve til tasterne nu. Hvad siger du? Lå. Lad os komme videre. Ja. Okay. Hvad siger du? Er det en dansesko? Vi til Cinderella her. Jamen, det er egentlig mest, fordi jeg går rigtig meget i byen, og... Okay. Ej, please ikke beskriv dig selv sådan. Jamen, i min fritid, der drikker jeg mig bare i... Altså, jorden, det er den, jeg er. Det er min personlighed. Jeg er ikke særlig høj. Dennis hader det også. Så det hjælper lidt med nogle hæle på. Jamen, hvad tænker du om piger, der går meget i byen, Dennis? Det er ikke kærestepotentiale i hvert fald. Nej, okay. Men jeg kan også godt sælge at fest. Du har lige... Men hey, hun skal også finde den rette, og så skal hun nok stoppe med at gå i byen, ikke? Vi var på A-bar og være mærkelig, altså. Der var jo hende, der stod grindet op ad dig. Ja. Ja. Kender. Lad os komme videre til Red Bullen. Hvad siger vi her? Kan vi lige få en historie her? Jamen... Sig mig en gang, er det sidste herover? Er det en botblok, eller hvad er det her? Det er egentlig lidt en joke blandt mig og mine kammerater, af at jeg fik lavet en tatovering for 12 kasser Red Bull. What? For 2 måneder siden, og der er nok 4 kasser tilbage. Ryger du smøger også? Nej. Okay, så det er ikke den jeg der helt... Jeg er bestemt ikke tramper. Okay. Trampertøs. Okay. Det kan jeg også godt se faktisk, fordi ja. det er ikke tramper Red Bullen. Det er rigtigt. Nu når vi jo her til sidst. Og jeg må bare sige, da den her genstand kom ind, der kiggede jeg på Dennis. Ja, det ligner altså... Han kiggede på mig, og vi tænkte, det ligner noget seksuelt. Jamen, jeg skal passe på ikke at falde i nærheden af den, fordi den smutter op, og den er ikke taget ud igen. Men det kan jo også godt være, det er en af de lille ting, du har haft, siden du var lille. Men vil du lige fortælle, hvad fanden det er, der er, og historien omkring? Ja, tak. Jamen, jeg har taget min næse med. Det er så din næse, okay. Den er ret lol. Synes, den beskriver mig. Er rimelig lolleren. Den kommer ret godt. Den er til at holde briller. Så, og jeg ved ærligt talt ikke, hvor jeg har den fra. Jeg tror, det har været sådan en, pakkelejsgave, jeg har fået. Ja, jeg tror, du skal lige tilbage og dobbelttjekke. Du skal lige rendezvous med folket, du har spillet pakkelej med. Det skulle vel aldrig være sådan en lidt sjovfuld veninde julefrokost, hvor du har pakket den op. Jeg tror ikke, det er en brilleholder, faktisk. Da jeg var helt lille, men jeg kan ikke leve uden den. Jeg har den med mig. Men det er ikke sådan en afstøbning af din næse, vel? Nej, jeg tror, den er for 10'er. Okay, ja. Godt nok. Okay. Ja. Yes. Men det er sådan en must have derhjemme nu. Altså, mine briller, den lever på den der. Burde dine briller ikke leve på dit hoved, tænker jeg. Så hvad tænker du? Altså, jeg er uenig, du kan også spørge mig lidt hjælp, men ellers er det jo også dig. Jeg synes, det er synd, at man... Ja, jeg ved godt, det er konceptet, du ved, men det er bare... Ja. Det er meget overfladisk for starten. Sådan er konceptet, ja. Det er gode piger alle sammen. Jeg synes, det er... Nej, det er ikke sikkert. Det er meget crazy. Det er måske lidt for crazy, jeg ved det ikke. Hun snakkede også bare... Altså, han er ret i sønder med freestyle-rappen der. Altså, hun snakkede... Altså, hun er svært at stoppe igen, så det er måske lidt for meget med det panda-lort der. Fodboldsko? Hvad tænker du der? Ja, tak. Fodboldsko, altså... Jeg føler, fodboldpiger, de er meget det der. Ja. Nu lukker du røven. Ja. Ja. Hvad tænker du om det? Ja, det du kan høre det rigtigt. Må jeg spørge fodboldskolepigen, hun? Ja. Ja, fyr løs. Er du sådan, altså har du ben i næsen? Ja. Ja, det synes jeg. Og fodboldspiller og træner. Men altså, jeg er ikke aggressiv. jeg er faktisk det modtaget, det synes jeg selv. Men jeg kan også godt blive intimideret. Altså. Altså, hun ligner en, der godt kan give Dennis et skulderskub, så han flyver hele vejen ud af Brøndby. Kvinder, hvis jeg skal være helt der. Ja, det slår du mig faktisk også som typen, du gør. Ja, hvorfor? Det er bare sådan, ja. Meget beta. Han er meget beta. Hvorfor gør jeg det? Bare sådan, du ved, hvis jeg kunne bare forestille mig, du ved,
at du ligger der i sengen. Ja. Og så kommer du bare, du ved. Så kommer han bare ud over det hele. Altså, du ved, en sumobryder rider der rundt, ikke? Altså, hold op. Måske kommer der en sumobryder og rider Dennis rundt, hvad? Altså, han har virkelig røget inden den her optagelse. Jeg ved ikke, om vi går langt fra fodboldstolen over til sumobryder. Ja. Men forstår mig ret, ikke? Altså. Ej, jeg synes, det er for mærkeligt. Der er både kulturspring og et par kontinenter til forskel og sådan noget. Få en tatovering på baggrund af Red Bull. Ja. Ja. Så skud til Red Bull. Jeg er Red Bull-elit, men jeg ser det. Jeg ser det. Hvor er det grineren, at Dennis han er sådan lidt, det er for crazy med Red Bull der, det er simpelthen for åndssvagt. Og så der går han sådan lidt, ja egentlig, det er simpelthen for mærkeligt. By the way, skud ud til Red Bull, jeg er Red Bull atlet. Men du har glemt noget på din Come On Now Dog tatuering. Er det en Come On Now Dog, må vi se? Seriøst? Den er på min fod. Ej, nej, nej, har du Come On Now Dog tatueret? Ja, så jeg har det stående lige what her. What the fuck, kan vi lige få et kamera på det der? Det er fandme sejt, man. Du kan klippe noget. Du kan klippe el-kamera, det skal jeg fandme lov for. Noget her, bro. Ej, det gør jeg bare hovedet. Det må jeg ærligt om. Kan vi lige få... Jeg går heller ikke glemme så meget. Du er lidt tramper. Sådan. Fortæl ham det. Fortæl ham det. Hvorfor har du egentlig fået det tatoveret? Det har jeg, fordi at i vores klasse er mine kammerater kæmpe fan. Og vi sidder en dag, og jeg kan godt lide Red Bull. Ja. Og så siger de, vil du ikke have den lavet? Og så siger jeg, jo, det vil jeg da gerne. Hvorfor ikke have ham stående på min krop resten af mit liv? Sådan der. Ja. Så nu vil jeg huske dig for evigt. Hold da op. Ja, det var så lidt. Jamen, okay. Så hvis Sofie hun der slår op, så... Det er min wingman-rolle er blevet helt ændret nu. Hold da ferie. Hvad hedder det? Jamen, kæmpe... Det er Dennis, der wingman er ham nu. Fornøjelse. Ja, tak. Og fordi vi gad være med i dag. Gør sådan limpende ud. Gangsterlimp. Ja, okay. Fedt. Jamen, anden runde. Nu kan vi jo se lidt mere til pigerne, og vi kan i hvert fald se deres sko. Mm. Hvad går du ligesom op i her og tænker med sko? Vi kan jo starte herover. Ja. Hvad tænker vi om sådan nogle blå? Jeg har aldrig, altså jeg ved, jeg kan jo ikke se. Edder med nogle oversized pants, de bliver der, tror de smadrer de bukser der. Hvad for nogle sko der er jo? Sådan der. Ja tak. Det er sådan, ja. Ja. Okay. Okay. Det mener ikke, men det nu er det mere bukserne, jeg lægger mærke til faktisk. Hvad er det? Ja, det er lidt ærgerligt. De er også alt overskyggende. Ja, og hvad tænker du med det lyserøde? Jeg synes, de er virkelig blærede faktisk. Fed editing her, hvor de lige slører lidt. Lige, kan godt lide det. Der er masser af farver på. Det ja, det samme, er det ikke en samba? Jamen, jeg ved lige i dag, der, du sagde jo ikke, at man tager skrine på, jo. Ja, det er faktisk rigtigt, det er faktisk what? Er der et dress code? Hvad fanden er det her, mand? Rigtigt. Og nummer 3. Der kan man heller ikke se så meget. Jeg ved ikke, om det er en ny ting. Samba også. Det er åbenbart en ny ting, det der med laset på. Altså, jeg er også lidt på den, kan du se. Ja, men du ved sådan... Men det er ikke herude, kan du følge mig? Nej, nej, altså. Nej. Igen faktisk også. Altså, det er jo blevet en ting. Og det er sygt nok. Ja, okay. Der er i hvert fald nogle sko, som altså, de har... Det er ligesom ham der Broliver, der har gået verden rundt. Dem her, de har altså også set nogle kilometer. Det er meningen, at de skal se lidt beskidt ud, eller hvad? Umiddelbart meget grimme. De skal se lidt vagabundagtigt. Og så rosin i pølsevanden. Det kan være, det er Travis Scott x vagabund. Eller ikke sådan så fede. Christian Dior x vagabund. Det er fandme de grimmeste sko, nogen som har set. Lad os bare være straight up ærlig. Jeg er meget hurtig her, tror what? Jeg faktisk. De er helt plain hvide. Men du skal ikke smide en ud endnu. Nå, no. Nej, rolig, rolig. Kan vi smide hende med Red Bulls nu en gang til? Det er det, jeg gerne vil sige til sønner. Nej. Red Bull atlet. Livs beslutning om også at tage sko på. Vi skal jo lige have en kort introduktion af pigerne. Jamen, jeg hedder Rebecca. Skud. Jeg er 22 år, og ja, kommer faktisk oprigtigt fra Jylland af, men har boet her i København i 2 år. Og til min hverdag, så danser jeg og arbejder med det på fuld tid. Sådan. Jeg laver teater ved siden af. Så der var en danser. Så jeg er meget kreativ og elsker at lave kreative ting og danse. Ja. Fedt. Fuck hvor fedt. Hvad tænker du? Kan du, nice. Kan du danse, Dennis? Nej. Det kan man se på ham, altså. Det kan man jo se på ham. Ja, det Rebecca, det ser ikke godt ud, det der. Det skal vi lige sige. Floor kan vi i hvert fald ramme sammen. Mm. De kan ramme floor sammen, okay? Flirty-purdy. Flirty-purdy, måske. Fy for satan, Diddy! Wow! Wow! Jeg kan godt mærke, at der er meget dyrisk i hende her. Wow. Det der med, hun er kreativ og sådan noget. Jeg kan godt lide det. Det er virkelig tommel op. Så panda og katte. Wow. Okay, nummer 2. Ja. Prøv lige se Sønders reaktion på, at Dennis han siger så en hund. Jeg hedder Mathilde. Og jeg elsker det. Tillykke. Ja, og okay, dagligt der arbejder jeg på aftenshow. Sådan, altså... Og så har jeg danset hele mit liv. Sådan. Dennis han vælger hende. Han vil så gerne lave tv. Det drømmer han om. Han vil så gerne lave tv. Disco-dans. Sådan et crazy dans. Og det tror jeg også, det kan også godt blive problemet, når man vil det for meget. Det er ligesom de her reality-deltager. Når man vil det for meget, altså så forcerer man det, så dur det ikke. Men han vil rigtig gerne lave tv. Han vil sikkert hende bare, fordi at, så kan han lige komme ind i varmen.
Og så elsker jeg bare at være sammen med mine venner. Okay. Ja. Crazy dance. Hvad er crazy dance? Det er sådan noget, hvor du sådan laver splitspring og... Hvad er det? Sønder? Hvad fanden laver ja. Sønder? Ja, ja, sådan noget pole dancing. Altså sådan noget slot drop. Hvad er det der for noget? Nej, okay. Nej, sådan noget... Altså noget, jeg hører her som ja. Women, fordi jeg kender dig. Mm. Jeg hører noget aftenshow. Mm. Du vil jo gerne på en eller anden måde ind i den her tv-branche. I'm way ahead of you, Sønder. I'm way ahead of you. Så kan jeg mærke, ikke? Hvad tænker vi om det? Det er en god... Jeg tror... Jeg tænker 100% at han kan udnytte hende. Umiddelbart så tror jeg bare... Altså, ikke fordi man skal tale derned, men jeg tror ikke, hun har en særlig sådan, vigtig rolle. Okay. Har du det? Hun har jo fortalt sin rolle. Hun er runner. Nej, altså... I ved ikke, hvad en runner er, eller hvad? Det er også værre, man arbejder så op. Kan I så ikke bare sige, hvad en runner er? Ja, ja det er det, man skal starte et sted. Ja. Men hvad laver du på aftenshowet så? Hun er runner! Jeg tager imod gæsterne, oh my God. Og så laver jeg virkelig lækre snacks til dem. Så er du god til at... Altså, hun er helt oppe i fedegaden, kan jeg godt høre. Hvad er mad? Det er det, Dennis hørt. Jeg prøver. Altså, snacks, Dennis. Hun pakker chips ud af poser. Jeg kan godt lide at lave mad. Jeg synes, det er meget hyggeligt. Jamen, næste levende billede? Jamen, jeg hedder Silje. De skal ikke glæde sig til, at de bliver afsløret, pigerne, så de kan se dem, fordi de står bare og laver de der flabede ja-men-tegn og sådan noget. De skal være glade for, at de ikke kan se dem. Jeg laver lidt forskelligt til daglig. Okay. Lige pt. Der underviser jeg på gymnasium. Hvad? Er du ikke lidt ung til det? Hvor jeg underviser nogle førstegærer i sådan noget tryghed. Tryghed? Og sådan noget med angst og stress. Nå. Og sådan noget, og hvordan de skal reagere, og hvordan de skal have det, for at få det et bedre... trygt erhverv at være i. Nå, sygt. Og udover det, så er jeg også lærervikar på en højskole. Nice. Hun lyder som en, der har sådan okay styr på sit liv. Ja, det kan man. Undervis på et gymnasie. Ja, det er crazy. Hvad tænker du nu? Det kræver også normalvis en universel uddannelse. Så jeg spørger lige, min kæreste, hun er jo også ude på skole og sådan noget. Hvad vil jeg sige, at du ender med at blive kæreste med hende her? Mm. Tror du, børnene kommer sådan til at drille hende med i kæreste? Eller hvad tænker du? Er det red flag-agtigt? Kan du følge mig? Nej, det er sgu lidt ligeglad med. Det er ligeglad. Ja, ja. Altså, de kan bare mobbe hende. Hvad tænker du om det, nummer tre? Hvad skulle være dårligt ved at... undervis på gymnasium. Det ved jeg ikke. Man kan. Altså, at børnene driller dig, fordi at din kæreste internet famous, det er det, vi lige har været igennem. Det spurgte om. Blivet drillet om med det. Jeg tænker, der kun er en fed ting. Nej, altså, det var ikke det, han spurgte om. Han spurgte, det er, at Dennis, han er kendt, så at børnene kan drille med det. Lad os sige nummer 4 her. Ja, okay, i forhold til træning, jeg er lidt bange for, om hun er for klog til mig. Det er rigtigt nok. Jeg lægger godt mærke til det. Ja. Hun er jo meget seriøs. Ja, lige præcis. Hun er også seriøs, men ja. Hinanden. For hun virker bare sådan meget, okay, jeg ved godt, hvad hun laver, sådan rimelig styr på sit liv, hvilket jo er sådan det firedobbelte af, hvad Dennis har gang i. Jeg hedder Mathilde, jeg er 20 år, og okay. Jeg er fra Jylland. Skud ud. Rigtig fed stemme allerede ja. Der. Mm. Virkelig fed stemme. Hun kunne godt lide feature, faktisk. Er du sindssygt? Sagtens, hun kunne sagtens med at hoppe med på Svaneflex. Undskyld, bare tag det ved. Og til hverdag, der arbejder på et plejehjem. Fedt. Ældre plejer godt. Er det? Fuldstændig. Ja. Det er sejt. Omsorgsfuld. Mit navn er Helena, og jeg er 24 år. Skud ud, og Helena. Og så arbejder jeg i et marketingsbureau ja, som content specialist. Jeg er content specialist. Og ved siden af er jeg selvstændig som content creator. Okay. Så du er TikToker, eller hvad? Og jeg laver alt muligt random. Altså sådan, der er, det er alt mellem himmel og jord. Dumme. Så du er TikToker? Ideer til tegne sjove ting til at rappe. Rappe? Rapper for vildt. Okay. Altså, Dennis laver musik. Hvad kunne du finde på sådan at lægge en sang med, Dennis? Mm. Ja, vi skal, altså sygt beat, os to featuring, altså det hele. Altså. Wow. Jeg tog featuring det hele. Det er fandme et langt nummer, hvis alle skal være featuring derpå. Rigtig, rigtig langt nummer. Altså. Også tog featuring det hele. Hun er selvstændig content creator. Altså, er du bare TikToker? Sådan. Altså, godt at se altså, skoven for bare træer her. Altså, han ser jo lige gennem sløret her. Han ser det ligesom det er. Hun er bare TikToker. Nej, jeg laver faktisk også ting til andre, men også TikTok. Ja, så du TikToker og laver andre, altså laver video til andre TikTokere. Got it. Okay. Stop med CV-oplæsning. Det er ikke LinkedIn det her. Ja. Hvad synes du om egentlig? Kunne du godt date en anden TikToker-agtig? Ikke sådan lige umiddelbart. Altså, TikTok er super cringe. Altså mega cringe. Altså, fint nok at have en og lige være der. Men altså hver TikToker, Dennis, du kan godt selv høre den. Man kan jo ikke stå til et middagsselskab, ikke? Så går man rundt i cirklen. Hvad laver du? Om jeg er advokat? Okay, hvad er du? Jeg er gymnasielærer. Okay, og hvad med dig? Jeg er bygningsarkitekt. Okay, hvad med dig? Jeg er TikToker. Det kan man ikke, Dennis. Det kan man ikke. Man kan jo sagtens lave TikTok og så være helt normal, du. Ja. Ah. Men det er sådan... Nej, altså, det vægter ikke så højt, hvis jeg skal være det. Blå sko, panda pige. Mm. Hvorfor vil du date mig? Hvorfor? Jamen, fordi jeg tror, vi kunne have det skidehammer. Hvorfor? Sjov sammen. Du virker som en meget udadvendt person, og der er gang i dig. Ja, tak. Og det tror jeg da også, der er i mig. Okay. Det synes jeg er godt svært. Det er det faktisk. Det er godkendt, ja. Så du virker jo meget energisk. Ja, tak. Det er jeg også selv. Okay. Så meget sådan
power og sådan have det sjovt og ikke så seriøst hele tiden, og det kan jeg også godt lide. Ja, tak. Power? Ja. Skørt ordvalg, men ja. Det virker sådan, ja. Du virker bare ret cool, og så tror jeg, det kunne være ret fedt at måske spille lidt fodbold sammen. Så jeg går ud fra, at alle dem her, de kender Dennis, og har sådan, så de vil alle sammen rigtig gerne date Dennis, eller hvad? Måske kunne lære mig ikke at være så seriøs, som jeg åbenbart lyder som. Damn. Måske. Der bliver brugt sådan et ord, som hedder meget energisk. Mm. Men altså, er man energisk bare, fordi man er ude på sådan en gymnasie og er tæt som en idiot, eller hvad? Altså, jeg tror måske, at pigerne her måske har en forventning om, at jeg er energisk hele tiden. Ja. Mm. Og jeg har faktisk samme problem, Dennis. Jeg kan relatere. Folk de ser også mine videoer og sådan lidt, okay, hussi, gang. Og så når de møder mig i virkeligheden, så er de bare sådan lidt, han er ret stille og lidt kedelig. Ja, fuldstændig. Never meet your heroes. Faktisk ikke. Men det er jo det ægte Dennis, vi har i det her. 100. Det er ikke chikanen, det her er ikke en karakter. 100. Det her er ægte Dennis, der finder kærlighed. Ja. Og hvordan er du egentlig? Dennis finder kærlighed. Når du ikke er karakter. Meget stille og rolig, faktisk. Og er jo kedelig. Ja, og så er det ikke. Det ikke. Når jeg er sammen med mine venner, som har kendt mig hele livet, så er jeg også energisk, faktisk. Mm. Okay, så der er lidt der. Ja, det er der. Og hvad ser vi nummer 4? Jeg synes, at du virker ret nice, og så kunne det være bedre at finde en, der kan få mig til at blive lidt hjemme fra byen. Godt svar. Rigtig godt. Det er det, jeg siger. Den sidste, ikke? Ja. Altså, hun skal jo have den rette. Okay. Før hun bliver hjemme. Dennis, du fucking... Og indtil videre, så tilhører hun The Streets. Loco, altså, jeg tror, vi sammen kunne grine sygt meget. Altså, okay. Jeg ved, hvem du er. Sådan der. Jeg ved, hvem du er. Og jeg ved, hvor du bor. Sige noget virkelig skørt lige nu. By the way, prøv lige at se. Jeg ved, hvem du er. Prøv lige at overveje Søndergaard her. Altså, det her, det er klassisk Søndergaard. Det bliver jo nødt til at screenshot. Det er klassisk Søndergaard. Kan du sige noget virkelig skørt lige nu? Som du ved, altså, så jeg bliver skørt. Overbevist om, at du er fucked up i hovedet. Ej, nu bliver det mærkeligt. Skedaddle. Ej, okay. Hvad er det, der sker på sættet lige nu? Ja, er hun, det er det vildeste. Ja, hun misser godt nok. Hun misser der. Okay. Skedaddle? Ja. Hvad tænker du? Ja, hun misser der. Du er ude på stedet. Hvad tænker du om skedaddle? Jeg ved faktisk ikke, hvad det betyder. Nej. Men du ved, at der bliver stille i et rum. Altså, ja. Det er faktisk, altså, det betyder, at hun har sagt. Det er faktisk overhovedet ikke det, det betyder. Noget, der er virkelig mærkeligt. Hun griber rum. Men der bliver stille, ja, det er rigtigt. 100. Det gør hun. Måske hvis hun har sagt lidt mere power, ikke? Ja. Så skedaddle. Nej. Men ja. Ja, jamen sandheds team igen. Okay. Vi skal til at eliminere. Runden er færdig. Du kan godt altså, jeg er ikke så god til at huske, altså, jeg kan... Ja. Altså, mm. Du ved. Okay, så vi har... Hun var i byen, men hun kom med et godt svar. Ja. Ja, det går faktisk. Det går. Så har vi den selvstændige content creator. Yes. Som også... TikTokeren. Så arbejder i et marketingbureau. Ja. Det TikTokeren. Kan hjælpe dig lidt med at spotte. TikTokeren, der også outsourcer. Han så på videoerne og sådan noget. Ja, ja. Præcis. Jeg skal også tænke business-wise. Yes. Det er ikke kun kærlighed. Lyserød. Hun har sikkert 5.000 følgere, Dennis. Rolig nu. Altså, det lyder bare godt på CV'et. Det var aftenshowet. Det er rigtigt. Og grøn. Runner. Ja, jeg tror, det bliver grøn, jeg siger farvel til faktisk. Det må jeg lige indrømme. Fordi jeg tror, vi er for langt væk fra hinanden. Ja. Jamen, var det fodboldspilleren? Lad os bede grøn om at komme frem. Eller var det hende der på gymnasiet? Det er kød. Ej, prøv at se, hvad du går klippe af, altså. Det er fodboldpigen. Skal vi sig mig, har hun også en challenger-tatovering på albumen, eller hvad er det, der sidder her? Skal vi lige kramme hende? Okay, så vil Søndergaard kramme. Han krammer sgu ikke den anden. Okay, ladies man. Det er lidt mærkeligt, hvis vi ikke krammer hende. Kan du følge mig? Nå, jamen, hvad tænker du om, at du har mistet den her flotte fyr? Det er da mega ærgerligt. Jeg er ked af, at jeg er formoden, åbenbart. Jeg ved ikke, om hun er... Og det er så aldrig en dum ting. Piger er bare lidt hurtigere til at modnes end mænd, og man kan se, at Dennis han er en helt childish her. Det dur bare ikke. Mod, altså, jeg synes, er du helt ked af det? Jamen, det er jeg faktisk. Ja, fordi Dennis kan godt se, hun er out of his league. Det, jeg synes, hun ser køn ud, og det er fordi, jeg kan godt blive lidt skræmt af fodboldpiger. Ja. Ja. Jeg havde også et helt andet billede af, hvordan du så ud. Jeg troede, du var sådan lidt overvægtig også. Prøvede at spille fodbold for at tage. What? Ja. Desværre. Jamen, det er fornøjelse. Tak fordi du gad at komme. Tak for, at jeg måtte være med. Sygt. Jeg troede, du var sådan lidt mere overvægtig. Det er ret sygt, tak. Men inden vi lige går videre til næste runde, så vil jeg lige sige, at de her videoer koster utrolig meget at lave. Det gør de. Der er lagt så mange penge i de videoer her. Og kræver et kæmpe stykke arbejde. Ja. Det vil betyde enormt meget for mig, hvis folk bliver ned og støttet med et sub og et nemlig. Like. Lad os komme videre. Ja, det er rigtigt. Jamen, næste runde, nu kan vi jo se det mere. Nu kan vi se deres bukser. Altså, meget samme stil, føler jeg. Ja. Er det ikke blevet sådan en ting? Meget sådan safe. Ja, alt skal bare være oversized. Altså, prøv lige at se nummer et her. Bro, altså. Ja, det er lidt sindssygt. Gå i bar. Men også lidt nice. Tær vil ikke vide det, altså. Okay, hvad tænker du om deres stil? Men også meget nice, og hun har negle, så er altså også lidt feminin. Generelt, Dennis. Det ligger lidt langt fra, hvad jeg synes kan lide. Ja, hvad kan du godt lide af stil i piger? Det er vel sådan noget med skovmandskjort. De der sko der, hvad de hedder, Air Talks.
en tomstok i lommen, hedder Karsten. Det er sådan noget, ikke? Altså, ikke for københavner, du ved, agtigt. Giver det mening? Nej. Nej. Det giver ikke mening. Forklar. Jeg føler bare, at der er rigtig mange piger, der ligner hinanden, og det synes jeg også, de gør sådan umiddelbart her. Ja. Så han sviner lige alle dem, der er tilbage. Han har bare fortrudt, at han sendte hende der fodboldpinde hjem. Jeg føler, at det er meget samme boldgade med tøjstil. Ja. Så jeg elsker, når man skiller sig ud. Okay, giver mening. Så du gerne have noget wild? Ja, ikke fordi jeg skiller mig ud. Så du gider ikke nogen dem der? I dag, men... Jeg går meget op i sådan... Den Dennis, han ligesom finder, er det en, der ligesom ved ham, eller er det bare fordi, nu skal jeg være sammen med en kendt? Mm. Derfor vil jeg gerne spørge, du ved, har I været sammen med nogen, der er kendte? Altså, okay, sådan, er det noget, I ligesom har dyrket før? Nej. Hvad siger du? Nej. Det siger da ikke rigtig noget. Nej. Og det var nej. Eller jo, nej på det. Nej, det var nej. Jo, nej. Nej. Og sådan noget, det gør jeg mig ikke så meget i. Nej, dating. Sådan, nej, jeg har ikke været... Nej. Gider faktisk ikke date folk. Hun ved faktisk ikke helt, hvorfor hun er her. Sammen med så mange, og heller ikke date noget kendt. Ja. Nummer 3. Jamen, jeg gør mig ikke rigtig lige at date for tiden. Mm-hmm. Det er helt... Jeg gider heller ikke rigtig at date. Føler også lidt, hun er gået forkert. Hun prøvede at finde toilettet, så gik hun ind i Søndergaard-studiet. Skidt. Der er ikke lige... Der er ikke nogen. Nej. Jeg har faktisk aldrig haft en kæreste. Nej. Hele mit liv. Heller ikke interesseret i det. Jeg dater ikke rigtig. Nej. Hvad fanden laver I her så? Altså jo, men jeg vil godt begynde at date. Jeg vil godt prøve at date. Yes. Så det er kærligheden her i dag, men den har ikke været der før. Jeg tror, det bedste svar, jeg kan give, det er vitterligt, at jeg er jo ikke normal fra København af, så jeg er meget vant til dating. Det er sådan, du ved, man har en af gangen, og når man ser hinanden, så er det kun, at man ser hinanden, ikke? God jeg kan godt mærke, det er noget helt andet i København. Ja. Dating. Ja, København er bare nogle møgsvin. Jeg ved ikke, hvad hedder dating. Det er... ja, sorry, rolig. Ud til København. Men lidt nogen møgsvin. Vi er alle sammen af det, agtet. Ja, jeg kan sige, at I'm all over the place. det er jeg blevet lidt chokeret over. Så jeg tror vidderligt, jeg er fuldstændig ligeglad, hvem du er, eller hvem du tror, du er, eller du kender eller ej. Du skal ikke tro, du er noget. Vi er bare, vi viber sammen, og at vi kan regne med hinanden, at man er ærlig over for hinanden. Ja, vi kan bare købe hver vores lommeregner og regne med hinanden. Sindssygt svar. Ja. Jeg synes, det er fedt, at de alle sammen ikke er sådan... Altså, jeg havde det der term kendt, ikke? Ja. Jeg gider ikke bruge det af mig selv. Nej. Men fedt, at de har den holdning. Men det kan også være, at de bare har den holdning. Ja. Altså, det kan være, de lyver. Pia, hvordan ser en ideel første date ud for jer? Og kunne I finde på at have seksuel omgang? Med mig første gang. Altså ikke med mig. Du behøver ikke at være med mig. Der må... What the fuck? Også være flere med. Men, du ved, hvad der... Kunne I... Nej. Sådan på det? Første date, vi skal lave et eller andet. Jeg gider ikke at sidde og spise en middag eller sådan noget. På overvej, hvilken pige skulle sige, er bare klar på at bolle løs første date? Jeg vil ud og lave et eller andet aktivt. Fedt. Det er sjovt. Ja. Grineren. Det kan være alt for sådan noget. I don't know, minigolf til at... Bowling? Nej, det ved jeg ikke. Minigolf og minibowling? Nej, det kunne jeg ikke finde på. Jeg går heller ikke så meget ind for sådan noget at kysse på første date. Jeg kan godt lide, når det sådan går stille og roligt. Fedt. Det føles naturligt. Godt svar. Ja. Godt svar. Jamen, jeg vil også gerne sådan ud og lave et eller andet. Måske se København. Nu kender jeg ikke sådan super meget overfra, når jeg er fra Jylland. Jeg knaller heller ikke lige første gang. Nej, det var ikke bare lyst. Men altså, jeg kunne da godt finde på at kysse med dig eller et eller andet. Åh, nå. Jeg tror ikke. Altså, jeg tror, hun er vaglig. Jeg tror, hun er helt loko. Du tror, hun er helt loko? Okay. Fordi nu spørger jeg sådan noget, men knaller. Det synes jeg er et skørt ord. Ja, ja. Nej, det er ikke i Jylland. Eller kan I følge mig derude? Altså, ikke i Jylland. Knaller. Det kan man godt sige. Det er vildt at bruge, ikke? Så knaldet. Det kan man godt sige i Jylland. Det lige. Ja. Så knaldede jeg ham sgu. Knaller du på første date? Nej. Hvorfor? Altså, fordi at du ved, hvis man tager på en date, så tænker jeg, at man er der for ligesom at lære hinanden at kende. Mm-hmm. Og så tænker jeg, at du ved, hvis man så boller på første date, eller knaller på første date, jamen så mister man sgu da lidt. Ja, du ved ikke, så tror jeg bare, at tingene kan gå for hurtigt. Ja. Altså. Altså, det er jo all about the hunt. Det er jo jagten. Altså, den er overstået, hvis man gør det der. Altså, så er der ikke så meget spænding tilbage, og så bliver det lige pludselig fysisk, i stedet for at være på det højere plan. Det dur ikke. Ja, det er meget filosofisk, det der. Mm. Så jeg synes, en første date, det kunne være sådan en drive-in-bio, fordi det er bare så hyggeligt at tage lyskæder med. Problemet er bare, at det er svært at snakke, hvis man tager i bio på første date. Det er et rigtig godt sted at holde i hånd, men det er rigtig svært at lære hinanden at kende. Altså, så folk bliver rimelig trætte af en, som bare sidder japper løs. Drive-in-bio har man selvfølgelig lidt mere mulighed, men man sidder jo ligesom og ser en film. Det ligger ikke så meget op til snak. Og så, jeg lever meget sådan i momentet. Hvis man har lyst til at kysse, så kysser man, og hvis man ikke, så er man ikke. Jeg synes, det er et godt svar. Det der med drive-in, det synes jeg ikke så meget. Det synes jeg bare, for det bliver for akavet, tror jeg. Ja, altså, jeg skal også være ærlig. Altså, kunne jeg forestille mig dig sidde i en drive-in-bio? Nej. Hvorfor ikke? jeg kunne godt forestille mig, at han sidder i en drive-in og bare altså, lapper noget Barbie-film i sig. Det synes jeg bare slet ikke passer til dig. Altså, skal du sidde i en drive-in-bio med en pige ved siden af?
Jamen, jeg tror ikke rigtig, jeg har den perfekte date, fordi okay. jeg føler sådan, det er forskelligt sådan, det er forskelligt, hvordan viben er okay. med forskellige mennesker. Ja. Så er det sådan, at du ved, der er nogen, hvor det matcher til, at man bare går en tur sammen, fordi ja. Det der matcher for jeres energi, og så nogle gange, så synes jeg faktisk, det er mega hyggeligt at tage ud og spise sammen, fordi det der matcher energien. Altså, det er bare vibes og energi, der hele. Men jeg tror for mig, så er det virkelig bare sådan tanken, der tæller. Så er det ligeglad, hvad vi laver. Bare vi laver noget, hvor vi kan lære hinanden at kende. Ja, eller, fedt. Ja, altså sådan, at det kræver, at hvis vi kan få noget at sidde så over der og snakke her. Sammen. Eller så det bliver kræver, der rigtig jabbet her. For satan, det er japanese. Må jeg spørge nummer et om noget? Ja. Har du overvejet podcast? Podcast? Ja. Nej. Nej, okay. Hvad tænker? Kæft, så flabbet. Jamen, jeg tænker, det var et godt spørgsmål, det med podcast. Så flabbet. Altså, hun er lidt så flabbet. Hvad hedder det? En begrundelse? Ja, men det er, fordi du snakker helvedes til. Men det er fedt. Det er fedt, vi elsker det, altså. Giver ud af sig selv. Jeg føler, hun er her med kærlighed. Kan du følge mig? Det skriger igennem nummer et. Ja. Men spørgsmålet er, om hun giver for... Altså, om hun er for desperate. det tror jeg ikke. Det har jeg faktisk ikke. Det syn har jeg faktisk ikke. Nej, vel? Nej, det har jeg faktisk for desperate. Der er fire tilbage nu. Du skal eliminere en, Dennis, så vi er tre tilbage. Hvem eliminerer du? Okay, spændende. Jeg godt koncept. Jeg med hende, der går meget i byen, mand. Damn. Det bliver sgu noget til. Nej. Jamen, lad os lige give en klap sammen. Nej, Dennis. Den er ikke god, Dennis. Altså, den er ikke god. Vi må gerne kramme, ikke? Det er det, vi har aftalt. Endnu en, som over hans liga. Den er ikke god. Den er ikke god. Søndergaard vil igen gerne have en krammer den her gang. Hej så. Det er en date, der forsvinder nu. Hvad ting? Ja, okay. Hun er ude. Ja, vi ses. Er det godt? Hun er ude. Hun er ude. Hun er ude. Det gider hun ikke det bedste. Nu er vi nærmest inden, og nu kan vi jo altså, næsten se hele outfittet, altså. Okay. Hvis du skulle give et bud på, hvem synes du, der har bedst stil her? Midten. Altså, jeg vil faktisk sige, selvom det er også lidt for drenget til mig. Jeg ved ikke, om det er for drenget til mig. Altså, jeg synes, hun har jo det mindste negle. Nu er jeg ikke så meget til kunstig negle, men hun er jo stadigvæk feminin, fordi hun har neglen, ikke? Og så viser hun lige lidt mave. Så det er det der sådan lidt oversized, boyish look, ikke? Sådan boyfriend look, som min kæreste kalder det. Men hun viser lige lidt maveskin, og blander det med det feminine. Jeg synes faktisk, at hende er der bedst til. Midten? Men altså, de lyserøde sambasko blandet med den lyserøde uldtrøje, det kan også noget. Du kan godt lide det der. Hvad var det der, dog? Det er der ingen, der ved. Ja, det er lidt for mærkeligt. Det er ude med hende. Nej, hun er helt væk i det. Ja, ude med hende. Hun er typen, der dabbede rigtig meget for 4 år siden. Ja, det der. Og det er der ikke noget galt i. Ja. Det bliver ved, og nu kommer knipsene også. Ja. Okay. Hvad er det, der foregår lige nu? Så lad os bare sige, at jeg har den bedste tøjstil, så. Ja, der er sådan lidt mindre reaktion derovre. Jamen, piger, jeg har faktisk snakket med Dennis, inden vi gik ind i dag. Okay. Han laver jo content, og han har fortalt mig, at han gerne vil begynde på OnlyFans. Det er rigtigt. Er det noget, I vil støtte ham i? Eller det hvad man tænker I? Det er rigtigt. Det er god nok. Jeg har hørt det. Hvis vi starter med nummer et. Nej. Det er igen i Arterbahn, hvor man bare kommer med for en køretur på... Altså bare med en dybere mening også. Man får to køreture, kan man sige. Iskoldt. Hvad vil du lave? Jeg vil gerne lave noget, der er vildt, ikke? Altså, i hvert fald ikke, hvis det er noget datingklasse. Jeg vil sgu da heller ikke lave. Jo, det sagde du til mig. Det sagde du til mig. Ja. Nummer to. Det står malet i panden af ham. Det vil han gerne. Altså, jeg synes jo, man skal gøre det, man selv har lyst til. Altså sådan... Ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg vil elske at have en kæreste eller et OnlyFans til gengæld. Hvad hvis nu det bare sådan, du ved... Bare nogle feedpics. Underbukser, spejler. Altså, jeg vil sige, fødder er okay. Sådan. Fødder, det er okay, synes jeg. Feedpics, ja. Hvad vil du lave? Hun har bare tjent nogle skies på fødder, hende der. Bødler, hvor jeg er iført nogle lidt atypiske underbukser, ikke? Ja, jeg synes, jeg tjente den skies. Altså, prøv at høre, jeg har levet sygt fattigt, da jeg studerede, og den var deroppe at vende et par gange, men jeg siger, altså... Hvad sagde hun? Den var op at vende et par gange, du ved. Fuck, så sjovt. Du ved, det sidste på måneden, jeg er ikke råd til gulerødder. Er det foran spejlet nu? Kan du følge mig? Ja. Og nu går han lige ned i knæ. Her der snyder han jo. Han lader som om det er sådan en reaktion, hvor han bliver nødt til at falde til knæ, fordi det er så sygt at svare. Men han prøver også, om han kan få lov til at kigge lidt op under lærredet. Tæt var du på at gøre det? Ej, det var en 80-20. Fordi han så gerne vil se ansigtet. Det er overfladiskheden, der kommer her. Det er helt ærligt. 20% over, okay. Det synes jeg faktisk er en ærlig sag. Du ved sådan, hey. Men det er, altså, det er fucking let at tjene mønt på, det er det ikke? Det er jo. Altså. Du skal bare se lidt godt ud. Og det kan godt være, det er et dybt spørgsmål. Kan jeg få jer til at tage sko af? Jeg er så excited. Okay. Hvorfor er det, han snyder så meget? Han prøver virkelig at se ansigtet her. Ej, han lukter til mit fødder. Det må jeg ikke, Rasmus. Det må jeg ikke. Nu kan han jo se deres ansigt. Han cheater. Okay, så luk mig det selv. Du er selv udenom.
Okay, det er lidt weird, det her. Nu bliver det faktisk lidt for mærkeligt. Nej, hedner! Okay. Hvem lugtede dårligst? Ej, jeg bliver faktisk nødt til at lugte den første igen. Nej, nej, det bliver jeg nødt til, fordi jeg kan ikke huske lugten. Det er fordi, jeg skal ud klam. Men jeg bliver nødt, jeg kan ikke huske. Det er sjovt, men det er også rigtig mærkeligt. Lugten, og det er meget vigtigt. Altså, jeg vil sige midten. Altså, sådan, den, jeg har ikke en ting for fødder, det mener jeg. Det har jeg ikke. Midten, altså, den duftede godt. Og det er hundpis. Jeg ved ikke, om hun har sprøjtet parfume på. Det kan sgu da godt være, hun er forberedt på alting. Jamen, Dennis, nu har du lugtet til deres fødder. Ja. Du har hørt om deres drømme inden for at støtte dig i OnlyFans. Ja, tak. Og du skal til at eliminere en pige. Ja, tak. Hvad tænker vi? Jeg bliver simpelthen nødt til at smide midten ud, men det er ikke på baggrund. Det er ikke på baggrund af svarene, det er på baggrund af, hvordan hun er, når vi ikke filmer. Ja, okay. Jamen, det giver mening. Jamen, nummer to. Du må meget gerne komme ud. Det er på baggrund af, hvordan hun er, når vi ikke filmer. Var det, han sagde? Lige den er klapsalve. Damn, endnu en way out of Dennis' league her. Den er rigtig hård. Duftende fødder. Ej, Dennis han står bare ærger sig gang på gang på gang. Duftende fødder er crazy. Jamen, ja, du smutter også hurtigt, eller hvad? Ja, ja, præcis. Ja, helt sikkert. Jeg er vildt med at snakke med dig, efter du har. Det er bare fordi, jeg tror, at in person er han ikke specielt køn, Dennis. Jeg kunne forestille mig det. Og det er jo nærligt sagt, ligesom mig altså. Altså, de ville ikke engang være der, hvis det var mig. Sidste runde, Dennis. Tapetet er væk, og nu får vi lov til at se pigerne. Skal vi se dem? Jeg tør ikke. 3, 2, 1. Ej, prøv at se dem, Dennis. Åh, shit, jeg vil gå. Hej, Pia. Hej. Okay. Hej, Pia. Mit navn er Dennis. Åh, shit. Så det, jeg gerne vil have, der skal ske nu, det er, at du først går over. Det var lige hans mandreference. Og tager nummer 1 i hånden, i begge hænder. Og så skal hun give en kærlighedserklæring til dig. Ej, hvor lækkert. Hvorfor hun elsker dig og gerne vil på date med dig. Og det gør du også med nummer 2 bagefter. Hold da. Men det er jo ikke sikkert, at hun vil, kan man sige. Hej så. Namaste. Ja, ej, okay. Jeg synes, du skal tage mig med på date. Ja. Ej, hvor lige. Fordi så kan vi starte en podcast sammen, eller hvad? Sidst, du har virkelig flotte øjne. Okay. Tak. Ja, det synes jeg virkelig. Nå. Nå. Jeg synes, du skal tage mig med på date, fordi. I lige måde. Nå. Nå. Tak. Ja. Kan vi tage spørgsmål nu, for eksempel? Eller? Se over der, kan I mærke det? Ja, der sker noget. Mm. Ej. Jeg synes, det er noget med et spørgsmål. Jeg synes, mig på date, fordi at det, igen, jeg synes, vi kunne have det hammerende sjov. Ja. Og igen, så synes jeg, det er virkelig rart at sådan mærke dig her, fordi jeg kan godt mærke nu, at du er faktisk stille og roligt nede på jorden. Jamen, hun er jo chanceløs i den anden. Altså, han har jo allerede valgt hende her. Dennis, han fornemmer en lille åbning, og så er han der. Det er faktisk rart at mærke. Men ja. Han vælger hende der. Der er no way about it. Ja. Hej så også. Hej, Dennis. Hej så. Jeg har sygt svedige hænder. Hej, hvor lækkert. Og sukker også. Jeg synes, du skal tage mig med på date, fordi igen, vi kan have det, så fucking griner han sammen. Mm. Altså, vi kan virkelig få, jeg kan få dig til at grine. Det vil jeg ved med. Jeg ved med det. Ja, skedaddle. Ja, skedaddle. Vi kan skedaddle sammen. Sådan. Hvad er skedaddle? Smut. Hvorfor står hun og knipser hende der den anden? Hvad er det, der er gået galt i hendes opdragelse? Hvorfor står hun og knipser? Er det rigtigt? Ja, let skedaddle. Ah, okay. Smutte. Okay. Ja, vi kan skedaddle mange steder hen, faktisk. Mm-hmm. Mm. Jeg tror, han beder hende om at skedaddle hjem. Helt sikkert. Ja. Og jeg kan bare mærke, at den her connection, der er med dine svedige hænder. Og i dine jeg har også selv svedige hænder. Altså, så jeg kan se det. Det drøber lige nu. Ja, jeg kan mærke det, ikke? Damn. Ja, de røde kinder der. Okay. Ja, jamen, er vi der? Jo, det er det. Tak for det. Tak for det, piger. Altså, gode kærlighedserklæringer her. Ja, ja, de gør det godt. De gør det godt. Til sandhedens tid. De gør det godt. Du gør det godt. Final round, hvor du skal vælge, hvem vil du gerne på date med. Og du kan tage alt, hvad de har sagt i mente, men du kan også tage deres kærlighedserklæring nu. Mm. Svedige hænder, whatever. Ja, tak. Sorry. Whatever. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Ja, jeg skal hjælpe dig. Skal jeg lige sætte pros and cons for hver pige? Okay. Pros ved nummer 1 her. Mm. Du ved, det virker som om, der er noget god energi. Ja, tak. Der kommer gode vibes. Ja, tak. Sådan lidt sådan genuine pige. Giver det mening? Kender I det ord? Okay. Sådan genuine, altså ægte. Du ved, sådan rigtig. Kan du følge mig en rigtig? Hvad? Står der og siger engelsk ord nu og sådan. Altså hun er meget sådan pretty. Kender I det ord? Har I hørt om det ord? Ved I, hvad det er? Rigtig pige. Forstår mig. En rigtig pige. Forstår mig ret. Men cons. Altså genuine. Altså vi er enige om, det er jo, genuine, det er jo ægte. Autentisk. Er det præcis. Altså. Også lidt dyrisk adfærd. Hvad? Hallo? Kan du følge mig? Kender I det ord? Dyrisk. Se, hvordan hun kigger på mig. Hun ved alt det der med pande. Oh,
shit, har hun rygerlunger? Hvad var det der for noget strobehoste, der kom op i hende der? Prøv at se, hvordan hun kigger på os. Du ved, alt det der med hold da kæft. Pandaen, og så du ved... Wow, ej, nu får det til at lyde, som om jeg bruger den panda til noget andet. Ja, det er fyldt meget de første. Men det kan vi også godt være bekymret for, faktisk. Det var jeg, der brængte den op. Du har sgu da selv taget den med. Du skulle selv taget den med. Jeg har sgu ikke været hjemme og hente den panda. Men danser, du ved, gode jeg har ikke været hjemme og hente den panda. Det er selvfølgelig, altså, er det con eller pro? Altså, jeg har også selv siddet hende, men man er nervøs, der sidder 40 hoveder og kigger på hende. Ja. Det er helt fair. Ja, okay, så det er en god ting. Jamen, så er der ikke... Som banger video. Så er der ikke noget dårligt ved hende. Okay. Okay, sygt. Sygt. Synes jeg er lidt overdrevet. Måske skal dabble, ja. Ej, vi bad hende om at sige noget mærkeligt. Ja, det er faktisk true. I kan ikke hate hende for at sige noget mærkeligt. Altså, begge to mega kønne piger. Alt for kønne til mig, det er klart. Men jeg synes, hende den ene går lidt klædt, som om hun er en side character i Twilight. Og hende den anden går lidt klædt, som om at hun har tænkt sig at slå Dennis i hovedet med skateboard. Hvad var det, I lavede til dagligbyer? Danser. Danser, ja. Hun danser, ja, der er. Marketing. Ja. Nå, hun er TikToker, ja. Det er allerede glemt. Kom så, Dennis. Gør det, Dennis. You can do it, Dennis. Surprise. Tak for det, nummer to. Surprise. Og hun er lidt chokeret og også lidt træt af det. Kæmpe fornøjelse. Vil faktisk gerne have været ude uden en date, men... Der er tvang nu. Det synes vi også jo. Jamen, simpelthen, vi har fundet kærligheden her. Ja, tak. I skal jo på date sammen. I kan lige få en krammer. Er de gået væk fra det der med, at de må vælge penge i stedet for daten? Men... Der er jo selvfølgelig altid et twist. Ej, hvor lækkert. Fordi du har nemlig sagt til hende, at du gerne vil på date med hende. Ja. Men hun har jo ikke givet sit svar til dig endnu. Ej. Fordi hun har nu muligheden mellem... Hvis det er 1000 eller op efter, så tager hun pengene. ...at vælge kærlighed og en date med dig. Eller afvise dig og tage 1000 kroner. Oh. What? 1000 kroner? Life-changing. Fuck, det er mange penge. Life-changing money. Hvad siger vi her for penge? Life-changing money. Jamen, må jeg godt faktisk få en begrundelse? Fordi nu har jeg jo givet begrundelse for, hvad jeg gerne. Ja, og det vil hun gerne have. Fordi hun står... I stedet for bare at sige ja, det vil jeg gerne. Det er fordi hun står og vil have the money. Og jeg har ikke rigtig fået den anden vej. Og du har lært med som af mig at kende, men jeg har ikke lært dig the at kende. Money. Jeg kunne sådan, du ved, mærke din energi, men jeg ved faktisk intet om dig. Det skal hun, fordi jeg er en grineren person, jeg er en sød person. Så er der faktisk ikke andre ting. For hvad helt er det? Jeg er grineren, jeg er sød. Oh, ja. Shit. Går du meget op i tøjmærke? Nu har du sådan en prætter jakke. Den har fået, den er fake, så det, det er ikke... Det kan man godt se. Det er lidt en no-go. Ja, så det var pengene. Det var pengene. Det var pengene. Der er heller ikke bare heller. Men... We got the money. Get the money, girl. Get the money, girl. Altså, fede look. Hans skæg. Hans mange forskellige karakterer. Du ved, han er en flot fyr. Altså, tak for det. Det er lige før, jeg vælger ham. Hvad siger hun? Hun skal bare bede om pengene. Come on now. Jeg giver dig 1200. Han giver dig 1200. Så er det auktionshusen lige pludselig. Ja, det gør jeg ikke, det gør jeg ikke. Er du i gang med at købe mig? Det er sådan, der vi er. Hvor er det til selv? Lad dans, okay. Det vil jeg gerne. Ja, må jeg lige få en smagsprøve? Ja, okay. Så skal vi danse. Dennis skal ikke danse. Nej, jeg skulle aldrig have gjort det. Han kan ikke danse. Han kan ikke danse. Han kan ikke danse. Det var en fejl. Nej, det var en fejl. Han kan ikke danse. Jeg er faktisk en god til jumpstyle. Ja. Jumpstyle. Jamen, så bliver jeg nødt til at sige jer til daten. Satans. Ej, det bliver jeg nødt til. Det sagde hun kun for at slippe for at se Jumpstyle. Han skulle lige til at fyre den med Jumpstyle. Så var hun lidt, ah, men jeg tager daten roligt. Lad være, jeg tager daten. Det er fandme smukt. Kærligheden er simpelthen blevet fundet mellem Dennis Sygt. Og Rebecca i Blind Date programmet. Og nu vil jeg sende jer tulle. Vanvittig video. Du er afsted. Psykopatisk. Psykopatisk. Altså, skud ud til Søndergaard. Prøv, jeg synes også, jeg skal have noget ros for at holde den her video til 43 minutter. Jeg føler virkelig, jeg har prøvet at komme igennem den uden at pause alt for meget. Jeg kunne nemt have lavet den her video en time, men jeg prøvede for jeres skyld lige at beherske mig en lille smule. Jeg vil gerne lige sige, skud ud til Dennis, altid en fornøjelse, uanset om han er i karakter eller ej. Kæmpe skud ud til Søndergaard. Fordi han laver, altså easy top 3 bedste content på dansk lige nu, det synes jeg. Det vil jeg godt sige. Jeg synes, det bedste ser på dansk YouTube lige nu, det er Dingos til middag hos. Det er Søndergaards, alle de der ting, han laver. Og så kan jeg ikke lige huske træerne. Det er også lige meget. Bare husk at like videoen, og så ses vi den næste.